sammen, velkommen til den her video, og velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg vise, hvordan jeg laver min iskaffe, og det er nogle videoer, jeg har lavet en del af, føler jeg i hvert fald selv. Jeg står på mit værelse og laver min iskaffe i dag, fordi at det synes jeg bare var lidt nemmere. Lad os bare hoppe ind i videoen. Så vi starter med koppen her, så starter jeg faktisk med min mælk, og der bruger jeg sojamælk. Fra naturlig og ikke bruge plantekøkkenet sojamælk, den smager virkelig klamt, bare det var. Og jeg tror, jeg fylder den sådan halv rum-agtig, hvis jeg ikke husker forkert. Så bruger jeg den her Wiener iskaffe fra Netto, som alle åbenbart elsker. Jeg synes, den er virkelig klamt sådan alene, men når man blander den sammen med sådan sin iskaffe, så smager den virkelig godt. Så sådan giver det bare en lækker smag. Jeg ved ikke, hvad det er, men det smager vildt godt. Sådan der, tror jeg. Og fordi min far arbejder på et kaffefirma, så har vi sådan en kaffemaskine. Sådan en rigtig kaffemaskine på hans værksted. Så der hælder jeg kaffe normalt. Og det er to espresso shots, som bliver hældt her i. Perfekt. Og resten, hvis man kan høre det, så er syg. Så sådan, det er godt, jeg kan drikke iskaffe, mens jeg er forkyldet. Sidst med imens skal vi have noget is i. Det er lidt forskelligt, hvad jeg putter i. Shit. Perfekt. Skål i iskaffe derude. Det var lige en lille kort video af, hvordan jeg laver min iskaffe nu. Nu tænker jeg, at vi skal sætte os ned, og så skal vi reagere på, hvordan jeg lavede min iskaffe før i tiden. Så det er jeg rigtig spændt på at se. Som jeg sagde i starten af den her video, så har jeg jo lavet et par stykker af den her video før, hvor jeg viser, hvordan jeg laver iskaffe. Så dem tænker vi skal reagere på i dag, fordi det kunne bare være mega pinligt for mig. Hvis I kunne tænke, at jeg lavede flere videoer, hvor jeg reagerede til mine gamle videoer, så husk at give den her video et like, og så er det helt klart noget, jeg godt kunne tænke mig at lave. Eller sådan, det var sjovt, men også virkelig pinligt, fordi mine gamle videoer er så pinlige. Altså, jeg synes selv, de videoer, jeg lægger op nu, er pinlige. Altså, sådan, det var sådan en totalt drastisk beslutning. Det var ikke meningen, at jeg skulle reagere til videoerne. Men det har jeg lige bestemt mig for nu, så det bliver vildt pinligt. Så jeg tænker, vi starter med den værste, fordi så er det overstået. Og den værste, det er den første, jeg lavede. Altså, det der er så pinligt. Og de er private, så man kan ikke se de her videoer. Fordi jeg simpelthen synes, de er så pinlige. Altså, nogle af de pinligste videoer, der er på min kanal. Nu kan jeg give mig selv credit for thumbnailet, though. Jeg er elendig til at lave thumbnails, så jeg synes faktisk, det var okay dengang. Nå, der står, jeg var 13 år gammel, da jeg lavede den her video, så det er altså ved at være 3 år siden, skal det lige siges. Den har fået over 6.000 views, lad være. Guys, hvorfor har den fået? Hvordan er kun sådan der 5 ud af 160 likes af dislikes? Den her video er totalt skrald. Altså, jeg kan virkelig tydeligt huske den her video. Jeg synes virkelig, den er forfærdelig, og jeg synes, jeg er forfærdelig, og jeg synes, det er pinligt, hvordan jeg laver min kaffe. Hej alle sammen, velkommen til en video, og velkommen tilbage til min kanal. I dag skal jeg egentlig bare vise jer, hvordan det er at lave min iskaffe, da der er en, der har efterspurgt det. Så det første er egentlig... No way, der var en, der havde efterspurgt. Det vidste var der... Jeg tror, der var en, der havde spurgt om det. Og gør det, at jeg laver noget kaffe. Der bruger jeg egentlig bare det her kaffepulver. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Det er bare noget, min far, han køber. Og så fylder jeg bare en kvart liter vand i vores kaffemaskine, og så tænder den egentlig bare, og så laver den. Hold da op, nogle kvaliklip. Prøv lige, altså, se det her. Se det. Det er så aesthetic. Så tager jeg min rigtig fancy emoji-krus her, og så tager jeg bare noget sukker og putter cirka 3-5 teskeer sukker i. Jeg kan godt huske, at jeg puttede så meget sukker i, og jeg var sådan 3-5. Men jeg tror, jeg plejede på Fubi. Altså, hvordan jeg ikke blev overvægtig, eller hvordan jeg ikke fik diabetes af det der. Altså, sådan, jeg lavede det jo hver dag. Så sådan, det er fandme chokerende. Det er virkelig chokerende. Den her video skriger søs 13 år. Altså, den skriger bare 13 år. Altså, sådan, jeg var virkelig sådan kikset dengang. Det er jeg stadigvæk. Jeg er stadig kikset. Sådan, jeg ved ikke, hvad det er, der er. Men hvad klasse har jeg gået i? Jeg vil gå i 7. klasse eller sådan noget. Det skriver jeg ikke noget om. Okay, 19. Jeg gik ud af 9, 9, 21. Jeg gik i 7. klasse her. Gik fucking 7. klasse, lad være. Når min kaffe så er færdig, så tager jeg egentlig bare og hælder kaffen ned i min kop. Og den mængde, jeg laver, det er ca. 250 ml kaffe. Og så rører jeg egentlig bare rundt, indtil sukkeret det bliver opløst. Nu tager jeg egentlig bare lige noget mælk, og så fylder jeg den egentlig bare resten halvvejs på. Altså, man kan jo sige på den måde, altså, der er der ret meget kaffe i, hvad det godt sige.
Men der fandt også meget mælk i. Men jeg brugte jo sukkeret for at fjerne bitterheden i kaffen. Så hvad fanden var pointen, at jeg putte så meget kaffe i, hvis jeg alligevel ikke kunne lide smagen? Så jeg blev nødt til at putte 5 teskeer sukker i. Ej, men det, jeg forstod det ikke, altså. Så putter jeg den egentlig bare ind i køleskabet, ej, så den fedt. Bliver helt kold, så når vi putter isterninger i, at de ikke bare smelter. Så synes jeg lige, at jeg skulle putte det her super, super fancy. Mens vi lige ventede, yes. Hvorfor? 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 Så aesthetic pleasing, altså det her, jeg tror det var i den tid, hvor TikTok, det var sådan, de der aesthetic videoer, de var vildt populære. Så hvor folk gjorde sådan her, og sådan i slow motion og sådan noget, det var dengang. Oh my god. Gode tider. Gode tider. Og så er den egentlig færdig. Ej. Den her video blev efterspurgt en af jer derude, så tusind tak for ideen. Jeg håber, vi ses i næste video. Hej hej. Jeg vil sige, at faktisk, jeg huskede videoen værre. Jeg huskede den meget værre. Altså, når man tænker på, at være 13 år gammel, ikke? Jeg føler, at i dag, når jeg tænker på 13, så føler man ret gammel. Jeg vil lige clarify, hvad jeg mente. Jeg synes ikke selv, at man er særlig gammel, når man er 13. Men jeg føler bare sådan, at dem, der er 13 i dag, ligner ikke folk, der er 13. Sådan, de ligner nogen, der er nogle år ældre. Mens at jeg, da jeg var 13, i hvert fald kunne man godt tænke på, at jeg var 13. Giver det mening? Jeg føler bare, at jeg lyder så lille. Altså overvej min stemme. Jeg lyder også som en på 8. Altså, min stemme, engang var den så lys. Altså sådan, jeg har nogle af mine helt gamle squishy-videoer fra dengang, jeg lavede squishy-videoer. Der var min stemme, altså den kunne springe et glas. Det var virkelig slemt. Det var lidt mere opskrift, når man tænkte, hvad fanden? Altså, er du okay, Caroline? Hvordan har du ikke fået diabetes? Jeg tror kun, jeg har lavet 2 førhen, faktisk. Eller er det 3? Fordi jeg har også filmet et par stykker, hvor jeg var sådan, her er min iskaffeopskrift, og så lavede poste af mig aldrig. Nej, jeg lavede også en 2019. Her var også 13. Det var så i sommerferien. Så vi er lige sådan et halvt år længere fremme her. Den her har fået 260 likes og 15 dislikes. Og over 10.000 visninger. Fedt. Er vi klar? Det ved jeg, hvem jeg er. Hej alle sammen, og velkommen til den her video, og velkommen tilbage til kanal. Wow, lyset, det er rigtig ringe, hvis finder det kamera. Hej alle sammen, og velkommen til den her video, og velkommen tilbage til min kanal. Ej, den der intro, kan jeg godt huske. Jeg elsker den. I dag, der skal jeg lave en sådan lave iskaffe part 2, fordi at jeg laver den ret meget anderledes nu, end jeg gjorde i min sidste video. Jeg lavede for, det ved jeg ikke, det ville være 4 måneder siden, eller sådan noget, tror jeg. Altså, da jeg lavede den video, havde jeg lavet iskaffe. Det var min anden eller tredje gang, jeg lavede iskaffe, så det var sådan. Det tror jeg også forklarer en del. Så jeg reagerer sådan her, og jeg kunne bare stadig godt finde på at sådan være på den her måde. Det her er min dejlige kaffemaskine. Ja, jeg starter med et kaffefilter. Kaffebeholder og ting. Ej, jeg havde præcis med, hvordan jeg var på den her. Det var ikke. Okay. Ej, det var også bare, jeg tror rigtig er sjov. Altså, jeg tror virkelig er sjov, og det er bare ikke. Altså, mig selv en video, ikke? Men der er ret mange, der kalder mig diva i en video. Gud, det er rigtigt. Det har jeg helt vildt. Jeg blev kaldt vildt meget diva, og jeg var mega arrogant og sådan noget dengang. Og det var jeg bare ikke. Hverken, jeg synes ikke, jeg virkede arrogant i mine videoer. Og sådan, jeg var på ingen måde en diva eller spillede arrogant. Selvom jeg føler godt, jeg kan udstråle. Jeg kan virkelig godt virke som en bitch nu, føler jeg. Jeg føler godt, jeg kunne lide en, der var virkelig sådan en kælling. Det er jeg ikke. Jeg er ret sød. Ej, men kig på mig dengang. Altså, var hende der diva? Det tror jeg ikke, hun var. Altså, hun var ret kikset. Godt lige se, hvad jeg mener, for jeg står altid sådan og piller mig i håret og sådan, og sådan, ej. Den her knap heromme, og den trykker man på. Og så laver vi kaffe. Ha, ha, ha. Hvor er du sjov? Vi kan det er jo lidt vente musik imens. Nej, nej, nej. Stop, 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 stop. Så nu skal vi over til vores kaffe igen. Hæk, at jeg har det ikke på min knæ. Det er en mærkelig grund. Så er der rigtig mange, som putter det her i køleskabet for at køle af. Så hvorfor? Eller... Gik frem et halvt år, så gjorde jeg præcis det. Bare jeg var bare almindelig mælk, men jeg vil faktisk gerne prøve at købe sådan noget. Mandelmælk. Jeg bøste en time i dag på at cykle rundt efter mandelmælk, og så da jeg endelig fandt det, så kunne jeg ikke lide det, så bare lade være med at gøre det. Det er virkelig ulækkert. Fordi... Ja, speaking
to år senere. Det er virkelig klamt. Lad være med at købe det. Maison Routine France. Sirup caramel. Ej. Fun fact, jeg er stadig lige så dårlig til fransk, som jeg var dengang. Hey guys, kvaliteten kunne ikke blive meget bedre. Men min kamera er døde, så det har det ikke for, så jeg laver også lige outro her på min computer. Men ja, det var en spændende omgang, må man sige. Ja, hvis I kunne tænke jer flere videoer, hvor jeg reagerede på mine gamle videoer, så giv den her video en like, and let me know. Men ja, jeg håber, at I nød den og fandt det lige så sjovt, som jeg gjorde. Det var alt for den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Hvis I kunne, så giv den et like, noget subscribe og kommentar. Og så håber jeg, at I bare ses igen i min næste video. Hej hej!